Hej, velkommen til Funding Danmark. Mit navn er Jan Salleberg, og jeg er ejer og stifter af Funding Danmark. De sidste 20 år har jeg arbejdet med projekt- og forretningsudvikling for virksomheder og organisationer. Med de erfaringer og mit opmattede netværk giver det rig mulighed for at hjælpe og guide med jeres udviklingsprojekt. Ideen med Funding Danmark er, at vi hjælper virksomheder og organisationer med at skaffe kapital til deres udviklingsprojekter ved enten at bistå eller overtage fundraising-processen. Vi skaffer kapital via private fonde, nationale støtteprogrammer eller EU-støtteordninger. Det kan du læse mere om her på hjemmesiden. Hos Funding Danmark arbejder vi ud fra et fastlagt forløb, der består af afstemning, beskrivelse, research, ansøgning og afslutning. Vi arbejder med flere forskellige honorarmodeller, som afspejler den kompleksitet, som udviklingsprojektet har, eller den risiko, der måtte være indebære. Det kan du læse mere om på vores hjemmeside her, eller tage en dialog med os direkte for at høre mere omkring det.